Hey, Jannik? Ja. Hvad er der? Skal vi ikke ryge en fed? Jo, det gør vi lige. Jeg henter lige en fed. Godt nok. Fint, mand. Vi henter en fed, dog. Fedt, mand. Så sidder jeg lige her og slapper lidt af imens. Sådan, du. Hey. Sådan, fed, du. Er du Nu allerede ryger jeg lige på den. Lidt. Ja, mand. Ryg. So. Det kommer ud af mit hoved. Skal vi ryge igen, mand? Jeg ser totalt mærkelige farver. Lige om lidt. Må jeg få en? Ja, tak. Nå, hvad skal vi lave i dag? Skal vi gå i kiosken? Ja. Eller skal du bare have en flad? Ja, Skal du bare have en flad? Jeg skulle bare lige Puh! have munden ned. Hey, pas lige lidt på det her, du. Hold lige op, mand. Lad os lige tage en fredspil. Ja.